sammen. Hej alle sammen, det er tid til at være. Det er lidt tid siden vi sidst uploadede en video her på Spilleverden.dk, så i dag der skal vi simpelthen spille Unturned. Og ja, jeg har spillet det en gang før, men bare ikke på en video. Men i dag der skal vi simpelthen bygge os en lille shelter. I morgen skyld, jeg bruger også lidt koder, hvis jeg får brug for det. Så what the fuck is good. Ej, for helvede. Jeg går lige første kode dag. Så bliver det sgu morgen. Bare sådan, så jeg kunne se noget. I morgen skulle jeg bruge snydekoder, men det fordi jeg gider ikke lige gøre den her video om sådan 20 minutter, fordi jeg program kan kun opdage 10 minutter. Så ja, jeg kan vise hvordan man bruger koder. I skal bare skrive /gif, mellemrum, jeres Steam-navn, / den ting I vil have, eller ID-nummer, / igen, det var meget du vil have det. Og så hvis du skriver det, så kan du se at du får en økse. Og jeg har allerede en økse, fuck that shit. Jamen, det skulle bedre end ingenting. Så hugger vi træ. Du dør. Ja, du dør. Du døende. Du er næste offer. Katterbombe! Zoom. Okay, men vi kan også bruge glæde af pinden og pine. Missing space. Equipment. Og når jeg har fået 3 stykker af det, så går vi ind der. Det er hul, du har lavet. Hvorfor skal man lave et hul? Du kan lave pine roof, pine wall. Men vi skal ikke have noget af det lort, vi skal bruge. Ja, nu er jeg forvirret. Ja, her var det. Vi skal bruge pine. Hvor fanden blev den ting nu af? Vi skal bruge pine floor. Der er gulv, hedder det faktisk. Men det er altså kun fordi at det er vigtigt at vi skal bruge, så smider jeg bare sådan en plade. Så kan I se at jeg allerede begynder at få en lille bitte hjem af det. Jeg er ligeglad, det kan godt være at det ikke matcher, men det er bare med bedre end ingenting. Jamen så kan det bombe. Slalom. Duk. Duk, duk. Duk, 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 duk. Du dø. Ja. Du dø. Du dø. Jeg har ikke lige brug for det lige nu. Jeg skal bruge det vigtige materialer, det her. Piler. Går I sådan. Så kan I trykke på equip, så det får den. Ej, vi skal... Undskyld, jeg bare lige sidder og laver en lille tutorial, men det er et shelter, vi skal bygge i den her episode. Det er episode 1, og det er første episode af Unturned. En anden episode kommer ud på torsdag, eller onsdag, eller fredag. Eller lørdag og søndag. Det er de dage, at anden episode kommer ud på. GTA Vice City. Den kan komme ud i morgen, hvis det er det. Så i morgen kommer den episode af GTA Vice City. Og ja, det går sgu nok. For helvede, mand. Flyt dig, træ. Du skal bo med træ. Du fan ikke min mor. Du dør. Du er døende. Du er næste offer.
Vi kan optage 5 minutter mere, så bliver jeg nødt til at stoppe videoen. Det her program kan kun optage 10 minutter. Så jeg må finde jer i, at jeg også sætter på pause på et tidspunkt. Det er kun sådan, så jeg kan nå det. Og få alt med. Alligevel bliver det filmet. Altså, sådan det er jo ikke som, at den bare står der i flere minutter, bare sådan. Men det filmer, det bliver det sgu. Det gør det. Så går vi nu der. Equipped. Løber vi op igen. Og så placerer en stolpe der. Hvad man lige godt sådan at gøre? Det er det. Det er et akadem ikke i orden. Ikke i orden. Man kommer, hvis den kommer op på 8 minutter, den her video, og så der, så skal jeg lige til at stoppe den. Og jeg skal have det hele med. Så i morgen skal jeg bruge koder, men det er bare fordi jeg er vant til dem. Det er bedst at bruge koder, når man står i en nødsituation. Og ikke aner, hvad du skal gøre. Men når jeg kender det godt, altså. Okay, det gør jeg faktisk ikke engang. Men fuck that shit. Og vi bygger os en lille hus. En lille huse. Så sætter vi den der kadøsh. Og jeg tror faktisk, at vi sætter den på pause nu, for at kunne nå det. Og så har jeg lige været ude og skaffe tingene imens. Så har jeg skaffet os en dør. Og jeg har skaffet os 2 vægge. Sådan. Og sådan der. Sidst. Og ikke mindst taget selvfølgelig. Crypt. Ja, F. Så ja. Det var det for episode 1, folkens. Tak fordi I så med i den her episode. Husk nu at kigge med torsdag, fredag eller lørdag. Eller onsdag. Eller i morgen. Til episode 2 af Unturned. Farvel og tak.